Vi som individer, vi indgår i forskellige relationer. Vi har en familierelation derhjemme. Vi indgår i grupper på gymnasiet og i forskellige tætte grupper. Vi indgår for eksempel også i grupper, når vi er på arbejde eller dyrker en frihedsinteresse. Når vi er i forskellige, eller afhængig af hvilken social gruppe vi er en del af, så agerer vi også forskelligt. Det betyder ligesom, at vi påtager os en eller anden rolle, når vi træder ind i et fællesskab, en eller anden relation. Og den rolle er ikke nødvendigvis den samme, som når vi indgår i en anden relation. Derfor så kan den rolle, vi spiller i forskellige, altså ganske ubevidst spiller i forskellige relationer, være forskellig. Og det betyder ligesom, at vi ikke agerer ens, hvis vi er til familiefødselsdag, som hvis vi er til gymnasiefest. Rollekonflikten den opstår så, når to forskellige relationer ligesom mødes, og man indgår i den her sammenblanding af relationer. Det kunne for eksempel være en fyr, som både har en kæreste og en vennekreds, og når vennekredsen og kæresten ligesom er til stede sammen med ham, så kan han ligesom blive bragt i en rollekonflikt, hvor han bliver nødt til at tage stilling til, hvordan han vælger at agere. Når han er sammen med kæresten, så viser han måske mere sine bløde sider og er mere omsorgsfuld, i forhold til når han er sammen med vennerne, hvor han måske er mere smart. Og for hverken at skuffe vennerne eller kæresten, så bliver han nødt til at enten at gå på kompromis, eller finde ud af, hvad han vælger at vægte højst. Og det er ligesom det, man kalder en rollekonflikt.